Sæt noget trap på det. Fjern den ud, mand. Paparazzi. Og skør den ikke mere. Ja. Kan du bare høre, når han... Nu skal vi nok lige sætte lidt på tændingen, så den bliver kørt rigtig stærkt. Ej, hvor er det godt det der, mand. Må jeg lige låne den først? Der er næste stop elektronisk skide, tror jeg. Det ser sgu da meget godt ud, det smiler her på billedet i hvert fald. Det er så fedt, de er så langsomme, de her Apple. Over 3.000 omdrejninger. Over 3.000? Ja, den her kører omkring 300 omdrejninger.